Hej alle sammen, og velkommen til min julekalender. I dag er blevet den 3. december, og vi skal kigge tilbage på billedkonkurrencen fra i går. Jeg er åbenbart ikke særlig god til at lave svære gættekonkurrencer. Jeg valgte altså en tilfældig person blandt dem, som havde svaret rigtigt på spørgsmålet. I dag blev det altså Jakob, som svarede rigtigt på, på gættekonkurrencen. Og ja, tillykke med det. Yes. Vi skal lige huske at have tændt vores kalenderlys her. Sådan der. Mega hyggeligt. Med sådan en kalenderlys. Hvis det falder ned bag mig lige om lidt, og der går flammer i hele bagvæggen, så sig lige til. Jeg synes, vi skal kigge, om der er noget i julesokken i dag. Så. Nej, det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Det er en dåse, tror jeg. Jeg ved, om det er en sodavand. En juleøl. Nej, mor. Juleøl. Det kan jeg da ikke tåle. I'm gonna get drunk tonight. Og nu er vi nået til dagens billede gætte konkurrence. Og dagens billede i dag, som I skal gætte, det er det her billede. Hvis I kan gætte det, hvis I allerede sidder og kribler i fingrene for at skrive svaret på denne her gætte konkurrence, så skriv det ned i kommentarfeltet, og så kigger jeg igennem og finder en af de tilfældige, som har svaret rigtigt, som kommer med i min næste video. Tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender, og hvis I kunne lide den, så giv den et like, eller del med jeres venner, og så ses vi igen i morgen.